over Torregade. Og sådan en lå den hvide. Belyst af nattens måne. Jeg så dig hastigt skrige. Dit åndepust, usynligt. Ellers som rosenduften. Nu strømte igennem sløret en sølvsky ud i luften. Jeg så den hastigt svæve over den glimmerhvide. Eterisk rene flade og en anden ved den side. Det var min egen skygge. Den skyndte sig utroligt. Jeg havde aldrig set den så langstrakt og urolig. Det solmøde kan nu være. Ej, bedre grupper skabt. Imellem blev de borte. Månens lys tabte. Og kom igen til syne. I stillinger, o lykke. Mit kød og blod må savne. Men opnås af min skygge.